så kan derefter blive hos samt på højstand ind til morfar. Den er aflet hos Alfons Bryggemarven og den rides her af Emma Alberg. Og så er med nummer 852, Natasha Møllegård. Natasha Møllegård efter skovens Raphael med Belgium til morfar. Den er aflet hos Mons Hansen og den rides her af Lotte Skjerbæk. Ja, velkommen til de næste her. Vi er allerede i gang med arbejdstavlen. Det er selvfølgelig til at begynde at vende over banen, hvis det er nødvendigt for at blive på ro. Der er lidt påvirkende ud fra her også. Og resultatet for nummer 838, som også blev trav 8,5, skridt 8,1, galop 8,5, udvidet 8,5, kapacitet 8,5 og samlet score på 8,42. Og Emma Forrest Slange, gang 3 uger. Og resultatet for Bruno Horst Alando, reddet af Allan Grøn, trav 8,1, skridt 8,3, galop 8,2, udvidet 8,0, kapacitet 8,1 og en samlet score på 8,4. Det er bare for at igen. Du må gerne løbe på diagonalen. Ja, vi kan sætte hesten i arbejdsgang op til venstre. Og øgning igen på langsiden modsat. Løg kan lide en volde, du kommer for tæt på. Du får plads. Og der er øgning. Så er hesten op i trav. Trav på diagonalen derefter højre galop. Kan du øge igen på langsiden?
Du kan altså hæste op i travlen. Du skal bede om en lettræning, når de vender over banen, når de ser dem strække sig frem og ned, efter gennem ned på tøjlen. Du kan gerne, at de rækker sig lidt godt frem. Gerne tage hæsten op i skridt, holde kontakt på tøjlen de første 20 meter. Yes. Og vi skridter diagonalt, når vi kan gå over nu, sådan. Ja, så har vi nummer 802, Emma Alberg på Tiganter. Så har jeg i trav, en hest, vi ser med stor elasticitet, store fjerder, træder godt i jorden, let på og spændstig til 9,1. Desværre er den i hvert fald i dag nogle spændte skridt, hvor ikke rigtig bevæger sig over ryggen, bliver den kort, og derfor har vi 7,6. Galoppen er rummelig, det var faktisk bedre og bedre undervejs, der var en lille smule modstand nogle gange til tilbageredning, men alligevel synes vi, at der er en stor kvalitet i galoppen, 9,0. I rideligheden, eller som jeg sagde før, i tilbageredning, specielt i galoppen, her er der en modstand, og i skridten også har vi en lille smule uro foran, 8,3, kapacitet 8,6. 852, Natasha Mølgaard, en god takfast trav, som dog bliver en lille smule tæt ved jorden, men fuldstændig regulær, kunne være en lille smule mere fed op over ryggen, 8,3. Og skridten, som vi ser som den bedste gangart, træder rigtig godt over, god vind, passende energi her, den rækker sig frem, 8,5. Galoppen er egentlig takfast, man kunne have lidt mere op ad bakken til det, så en lille smule mere skulderfrihed, lidt ubalance i tilbageredning i øgningerne, 8,0. Af samme grund, med hensyn til ridelighed, får den 8,1. Får det problemer med at holde balance, så den går tilbage efter sin fremadrede. Kapacitet 8,2. Tak skal I have. Tak for jer til nummer 802.